Ja, kom nu! Er det bedre? Ui! God bold, Nagy! Ej, Jungberg, hop nu! Prøv det. Stærk, Malan. Ny bold, ny bold. Kom. Ej, han kaster så ikke. Det er ikke lige ham, der gør det. Der har vi ham jo, Kasper Nørgaard. Ah, du er en god mand, Kasper. Kom, du kan. Vil du have 100 mark, Kalle? Den er god! Han ligger derinde! Han var så dårlig. Satan, I ikke stået? Ej, den ligger godt. Hvad? Ja, for noget tid. Jeg tror faktisk, han har været i to sæsoner, hans anden sæson. Firat, stop med det der piori nu. Men altså... Godt, Ismar. Fornuftigt det der. Igen! En løber! Bliv stående! Dæk op i bagrum, Firat, dæk op! Kom igen, drenge! Kom så fremad! Glem det! Videre!
Godt lavet. Der er ikke nogen derinde, Ej, den skal han søge noget med. Alene! Hvem løber dybt? Den er god. Tag den ned. Det er sin Nagy. Det er vores bedste spiller. Jeg kan lave det der Nagy. Ja! Men det starter herovre. Martin Høj. Ikke lave noget. Bare løb, løb, løb. Godt, Ismail! Tak, Ismail! Keeper der, man er altså lidt nervøs, hvis han nu kunne finde på at sparke direkte. Godt, Frederik. Den er god nok. Godt, Junge, mand! Omar! Den har du, Omar! Hold fast! Ismail, vis dig! Ja da! Modsat! Jo, det er godt, Ismail. Jeg udfordrer, mand! Nej, du gør det stille! Øj! Øj, hvis han fik... Han har også været med os. Ja, der gjorde han det sgu fint, man. Ja. Åh, hey! Og så fordel! Så må du give gul kort, jo! Kig bold! Oh. Dæk op, Mark! Mark, du har to! Frederik. Kom nu, Frederik. Hvor er du henne? Ej, han tør ikke. Det tør han ikke. Så jeg skal få det hele nu. Godt, Frederik. Godt, Frederik. Videre, videre, videre. Han har besluttet sig. Det er det væk. Oh. Rar, du har tre! Jeg skal bare have vore den der. Dommer. Stærk, Frederik. Ja, kom, hold, kom. Ja, hold, nej. Nej, jeg tror også. Den er god. Kom, så, den er god. Der er kun én vej, Søren. Nej! Det er så godt, Søren, det der! Godt, Omar. Ja. Så bare skyd. Ja. Jamen, nogle gange så rammer han. Så kan arbejde, arbejde! Væk! Ej, Hesse, lad være med at give andre skylden der. Hesse, lad nu være med at give andre skylden. Du skal ind på midten og tæve. Hvad med de andre, de blå der? Tårdagen der! Ja, da! Ej, er det ikke bare igen? Jeg så, at han scorede af lokalen. Hæt videre høj! Ja! Oh my god! Nej, du skal selv. Du skal selv, Søren. Det skal du. Det står i kortene. Nej, den havde... Jeg fornemmer den. Så meget jublede de ikke dengang, at Maggie han sagde det. Oj! Ja, det er lidt godt! Ja, og gør vi det! Oj! Kæft, det er en god chance! Væk! En ny bold igen! Om indlæg, Omar. Ja! Det er et skyld! Nej! Han skal bare ramme målet! Det her grøntsag, så er det sgu ikke over for sengen. Nej.
kommer op! Så har vi træ. Åh, jeg tror. Ny bold, bagmål! Uff! Bold der! Skyd! Janne! Janne! Frederik, bliv frem! Kom, Frederik! Der. Nej, hvor er det godt lavet. Nej, man. Ej. Det er næsten ikke til at bære.